Jo, vi skal. Find en af farve. Hvor meget skal jeg flytte? Saltvand. Ida, hvor meget saltvand har I kommet i? Prøv lige, vi kan gøre det noget større, og så starte igen. Hvorfor? Det er bare fordi, så kan vi sætte den på noget større. Når det er varmt, så kan jeg sætte det. Sådan er det bare. Når det er koldt, så trækker du tomme. Og det ser mega fedt ud. Bliver du lade være med det? Har I hældt salt på det? Kan du se frugten? Jeg ser, hvordan det er salt. Prøv at se frugten. Se, det falder ned. Det falder. Kan I se, der sker noget? Der sker meget. Hvis jeg falder ned, så er det radioaktivt. Man kan godt lugte af saltvand. Det er bare lige blevet varmt, ikke? Det er mega meget i dag. Det ser fedt ud. Lykkes det? Hvor meget har du puttet i? Og nu har I ikke... Altså, er det eller det? Saltvand. Det har I faktisk. Det er en Ikke så voldsomt meget. Skulle jeg det? Skal jeg med? Ej, den er sådan virkelig meget. Prøv at se her. Jeg skal se. Nu begynder vandet at trække herover. Ja. Der er noget vand dernede, for at der kan op. Men når der ikke er så meget i, så tror du, at den kan fange det. Det kan den jo. Hvis den ikke gør det der. Det var bare det sygeste mus. Ja. Skal lige høre Jonas med? Hvad fanden? Så det falder til. Ja. Til jorden. Det ser så mega fedt ud. Ja. Må jeg gerne slukke nu? Hej. Dumme. Den anden film, den blev ikke gemt på min mobil. Ej, fordi den første, så er den ikke gemt. Men det har vi jo også set en gang før, og det er altså, det ved godt, hvad det De andre har også fundet på. er. Ja. Den der skylfisk, så pisse op af VUC Nordingen. Det er ikke fordi, det er meget svært. Vi kan jo bare lige klikke på Facebook. Det gør det samme. Ja. Nu spiller jeg for ingen. Okay. Hun kan jo godt lukke, hun gør det også selv. Det gør jeg. Kan du se frugtfarven på dine fingre? Nu begynder det også at blive lidt grønt deroppe. Ej, prøv at se her ved siden. Det ser virkelig Ej, ja, den krøller sådan helt. Ja, Det er lavet som tomater. det har vi. Vil du gerne være kornfanger i Undervandstornado. farming? Hvad hedder sådan noget? Har det ikke lavet noget? Malstrøm. Ja. Jeg synes, vi skal... Hvor mange er blevet smidt ud i julekoden? Der er mega mange, der ikke har fået lov til at være med. Er du også smidt ud? Nej, jeg er med. Wow, seriøst? Jeg Lave stendrører. Hvorfor er du ikke det? Nej, det må være fordi, du kender ord. Ellers kan Ej, du ved ikke, det Hvor mange gange er du så er der Jeppe. Så dig. Han er den høje. Nå, Kasper ham. Brandt. Kasper. Kasper Brandt. Og så er der Jonas. Han er lang over. Søren tror jeg sådan noget. Hvad med Asbjørn? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Hun er mega sur, da jeg kom den gang, hvor vi spillede floorball. Ja. Hun er pisse sur, fordi jeg kom, da vi skulle spille floorball. Nej. Jeg er træt af det. 3 minutter mindst. Jeg har ikke sovet, altså. Jeg er mega træt. Så du er nødt til at drikke vand. Ej. Nu skal du drikke vand. Ja, det er jo fri fransk. Jeg kan ikke forstå. Nu er det, jeg skulle op og bare... Drikke grønt vand. Man kan udefra. Hvor gik du så hen, Camilla? Jeg sad over i 140 Nissen Nicoline. Er Nicoline også fransk? Det er kun også 3 pladser. Det ligger også på. Der sker ikke så meget, synes jeg, med det der. Der er ikke så meget stigning i det. Det er derovre. heroppe. Er det grønt?
Nej, det er rigtigt. Rikke, du har igen. Ja. Gør det noget, hvis man glemmer frugtfarverne? Jeg har ikke gjort noget den her gang. Du gør jeg er før, så- ondskaben selv. Der er rødt hår i vores verden. Det kan kun være dig. Ja, det er klart. Se, der ligger rødt hår. Lige der, Rikke. Jeg tror godt, vi lige stopper sådan her. Nej, skal vi ikke prøve at hælde noget mere salt? Det er jo mig, det er jo klart. Bare så. Ja, bare for at se, hvad det gør. Din mor, så altså, hvor fedt sådan en bunde. Det er så drikke. Vi har givet sådan en drink. Tryk, ja. Kom op igen her. Ja, du kan se det. Åh, ja. Det kan bare... Det skal bare slå Det er selvvandet. Lidt flager her. Og det ser vildt ud. farve. Det skal sige farvel nu. Der er også sådan noget gul. Ej, De er lige kommet grøn farve i rød. Jonas, han kunne ikke. Det ser vildt det der. Det var en eneste kus. Jeg kunne sagtens synge. vi skal egentlig have noget mere i. Der er stadig her. Det kan jeg overhovedet ikke huske. Vi skal jo ikke have mere i. Der er jo ikke Det er 100%. Og Benjamin, han pisser. Det var det derfor, det var så meget. Når jeg bruger frugtfarve, så skal jeg altså ikke plaske en halv bærefuld i. Jeg skal kun lige tage nogle dråber, fordi jeg har allerede brugt den røde. Og vi skulle sådan set have brugt både den røde og den grønne til de sidste forsøg, så Det er også der har været fornuftige. der er jeg har brugt voldsomt meget frugtfarve, så spar lige på det. Og det er der nødt til at se. Så 3-4 dråber, det er rigeligt til at se, hvad der får. Har vi vist det nu? Så har vi vist okay med vores. Skal vi stoppe? Du skal ikke sådan. Må vi stoppe?